Silkeborg, som hvor Nikolaj han ligger nærmest i hælen, han tager til siden og sparker ned. Skete for den far Cornelius. Nikolaj Jørgensen kommer ind midt for, og det er godt lavet her, det kan strætte her, Nikolaj Jørgensen. Cornelius til 2-0, hvilket mål, det går så tæt. Jeg får bolden og vender op i banen og spiller den fremad, og så spiller den, eller spiller den til Igor, som ligger den ind til Nikolaj, som ved, jeg kommer bag ved ham, og så ligger den af med hælen, og jeg tager den til siden og sparker den ind med højre ben. Nummer 2, og det var også mod Silkeborg. Der bliver lavet en clearing, som jeg prøver, så står med alene med midterforsvar på midten af banen og tager den med. Vender på ham sådan på første berøring og kan vende på ham og løbe mod målet og sparke den ind. Nummer 1, det tror jeg, at det er mål mod Randers. Godt første træk fra Cornelius. Stadig Cornelius. Cornelius! Og det er fra Bayern Cornelius! Han er lige lidt mand, der er ved at komme ud af balance. Men så gør han det bare bedre. Og det er mål, det er fra der. Hvor dribler tre mand, eller sådan noget, inde i feltet. Og sparker den. Det er sådan et atypisk mål, kan man sige. Det er ikke så mange gange, jeg dribler tre mand og sparker den. Men det ser godt ud. Jeg synes også, der er mange andre gode. Altså der er nogle af de der hovedstødsmål, jeg laver, hvor min timing er helt fantastisk og godt indlæg. Og der er ikke mange andre, der kan gøre det samme, men jeg har lavet så mange hovedstødsmål, jeg kan ikke huske, hvornår jeg lavede dem.